Så tæller jeg ind, så går groovet på uden lår 2 gange, så kommer lårene på, så breaker jeg igen og tæller ind til kanon 1, 2, 3, 4, bakadu, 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 bakadu. Og husk, kanon, det er uden klappen, ikke? Det er bare... Okay? Vi prøver. 1, 2. Det er vores tempo. Okay. Fødderne siger 1, 2, 3, 4. Prøv at kigge på mig, så den ikke stikker af i tempo. Sidste gang. Yes. Cool.